Hej vandmand! Så blev det maj måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Æh, den her læsning er til vandmand, sol, måne og ascendant, og som jeg altid siger, så vil jeg altid anbefale dig at se din måne og ascendant video, fordi nogle måneder vil de resonere bedre til dig, end uh, dit soltegn gør. Æh, passer den her video ikke til dig, så Gå eventuelt et år tilbage og se uh, videoen fra sidste år i maj måned. Uh, der har jeg fået flere henvendelser fra folk om, at det altså uh, nogle gange passer bedre til dem. Uh, når det så er sagt, så lad os komme i gang med din læsning for uh, maj måned. Og, øh, og overordnet, så ser jeg, at, øh, at der er altså nogle konflikter under, under opsejling. Fem svær handler altså om uenigheder. Fem svær handler altså om en konflikt mellem dig og flere øh, mennesker. Øh, det kan være i forbindelse med en arbejdssituation. Det kan være i forbindelse med dit privatliv, men det korte af det lange handler det rigtig meget om, at du er altså lidt særlig følsom her i øh, maj måned, kære vandmand, fordi øh du er rigtig meget alene med dine tanker. Du gør der rigtig mange overvejelser omkring, hvad skal der ske øh, med dig fremadrettet. Øhm, og jeg fornemmer bare den her lidt generelle tung sind i starten af måneden. Øhm, Solen skinner øh, muligvis udenfor, men, men op i dit hoved, der kører tankerne simpelthen på, øh, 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 på fulde gardiner. Ofte, når vi taler om de ni svær, så er der altså også tale om påvirket søvn. Måske du har arbejdet for meget, følt dig stresset, og det er det, der gør, at, øh, at, at du sover dårligt om natten. Men det korte af det lange, det er i hvert fald, at det... Øh, at der er altså, din søvn er altså påvirket her i øh, i maj måned. Øhm, husk at, at gå, gå tidligt i seng og, og få slukket for øh, for computerskærmen eller mobiltelefonen, øh, så den ikke ligger og øh, forstyrrer dig i den her, øh, den her periode. Øhm, når det så er sagt, så er der altså også... Øh, der er mange bolde i luften, otte stave, handler altså om at miste overblikket. Det, er, det kan være svært at overskue hverdagen, det kan være svært at overskue, hvilken ende man skal gribe fat i. Måske er der, er der rigtig meget op at, at vende i dit liv lige nu. Det kan være, at... Æ, at, at, at du bare ikke øh, føl, føler, at du har det overskud og overblik, der skal til for at løse de øh, udfordringer, der er i, i din hverdag, øh, fordi du simpelthen får sovet dårligt øh, om natten. Men, men, men der er altså generelt bare det tunge energier for, øh, for vandvanden her i, øh, i maj måned. Og det er ligesom om at at, at lige, lige så snart at, at du får kommer over den første øh, øh, den det første snubbel på vejen skulle jeg til at sige den første sten på vejen øh, så, så opstår der en ny, øh, en ny ting som der der er svær at håndtere. Øhm, og det er bare lidt, lidt tunge energier. Øh, for, for andre derude, der er der altså også, eller for nogle af jer derude, handler det simpelthen om øh, et knust hjerte. Måske en er, er gået bort her i maj måned, som du holder af. Det kan være, at, øh, at det er årsdagen for en, du har, har mistet. Øh, men jeg, jeg fornemmer altså også, at for andre, der handler det altså mere om, om omkring. Øhm, det her med at, at at føle sig alene, altså normalvis kommer tre svære ikke ind over øh, over ensomheden Æh, det, det er normalt øh, fem øh, myndter, vi taler om der, men, men, men jeg fornemmer altså, der, der er altså noget ensomhed der er altså noget, du, du har brug for at få sat på plads i maj måned, og, øh, og, og det kræver altså, du er nødt til at, at sætte dig ned og mærke efter hvad, hvad fanden er det, der sker inde i din krop, fordi der, der ligesom nogle nogle energier der der er der sværere at forstå og forholde sig til. Øhm, og, og så længe du, du løber udenom, så så kommer du altså til at snuble. Så jo før du du griber tyren ved hornene og tager en beslutning. Tager en beslutning om at, at gøre noget ved, øh, ved, ved, ved de ting du kan gøre noget ved. Øh, i, dit, øh, i dit liv i, forhold til at du kan få mere overblik og overskud øh, så skal der altså træffes der skal træffes en beslutning og den beslutning skal altså tages her i, øh, i maj måned øh, det er hårdt arbejde der, øh, der, der er altså noget at, øh, at se til der er noget at, øh, og, og, <laughs> øh, øh, at gå i gang med men, øh, men, men det, er, det er positivt og det er godt og, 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 og det går heller ikke ret lang tid fra du har taget beslutningen og og taget tyrene ved hornene og gjort noget øh, ved din situation, øh, at, at, at det ændrer sig øh, til det bedre. Øh, for det handler også rigtig meget om de her øh, lidt tunge energier, som du befinder dig i lige nu. Øh, de, her, de her tanker, de tunge øh, tanker, øh, de her. Øh, Øh, dine forsvarsmekanismer, som i den grad kæmper for at holde, øh, holde dit hoved over vandet. Så, så øh, hvad hedder det øh, tag, øh, hårdt arbejde, kræver det her i, øh, i maj måned, øh, for vandvanden at komme igennem. Men, men det handler rigtig meget om at fokusere på målet. Hvad er det, du gerne vil opnå? Og, og det, du gerne vil opnå. Det er at få noget mere glæde, noget mere lykke og noget mere harmoni ind i dit liv. Og den måde du får det på, det er simpelthen ved at fokusere på det, der gør dig, der gør dig glad. Og lige nu, uh, lige nu er der ikke så meget ved tingene, fornemmer jeg. Altså, uh, det er bare lidt tunge energier, når du så har taget den her beslutning. Så uh, så kommer du over i månekortet, og, og månekortet er jo det her kort, hvor vi går dybt ind i os selv og mærker efter. Hvad er det egentlig, jeg føler? Hvad er det, min mave fortæller mig? Er det godt? Eller er det mindre godt? Øh, og hvordan skal jeg handle på det? Det her med at stille spørgsmål til sig selv, sine følelser, ved øh, at stille sig undrende, sætter dig i en helt ny position over for dig selv, og, øh, og det får dig til at reflektere over dit eget handlemønstre. Øh, er der måske nogle ting, der skal, der skal ændres? Får du den rigtige øh, øh, kost, øh, den rigtige ernæring? Øh, får du bevæget dig nok? Kommer du nok ud i, det friske, i den friske luft? Trænger du til at komme noget mere ud sammen med, din, med dine venner? Eller er det på tide, du inviterer nogle, nogle mennesker hjem til dig? Øh, mulighederne er mange, men, men du går i hvert fald dybt ind i dig selv, og mærker efter, hvad er det egentlig, øh, hvad er det egentlig, jeg mærker øh, inde i mig? Øh, og den, den, proces, den proces giver dig øh, øh, åbner, åbner døren til en helt ny, øh, et helt nyt univers skulle jeg til at sige så der bliver ligesom øh, der bliver smækket nogle døre for nogle nye kan, kan åbne sig der bliver lukket for nogle, øh, nogle gamle ting her i, i maj måned der er nogle, nogle, øh, nogle situationer, nogle følelser, som du i den grad får lukket af for, og så åbner der op for nogle nye muligheder for dig i maj måned. Øh, for døden kommer altid med transformation, med nye begyndelser, med, med, med positivitet. Altså. Så der, der, der sker en kæmpe transformation for, øh, for vandmanden her i, øh, i, i maj måned. Men når vi så fortsætter i, uh, i dit oplæg, så det næste kort, du har fået, det er sværernes S. Sværernes S kommer med nye begyndelser. S'er er altid en ny begyndelse. Det er, der, åbner vi, der går vi ind af en frisk dør uh, til, uh, til, en, til en ny, et nyt projekt, uh, nye muligheder. Uh, så der, det er altså en, <laughs> Maj måned bliver altså en, en, en både en, en, en tung øh, måned, men også en helt enorm, fantastisk udviklingsrig måned, der kommer til at være fart over feltet. Og når vi taler øh, sværenes S, så taler vi altså sejr. Der er noget, du i den grad kommer, øh, kommer i mål med. Øhm, svært er med til at, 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 at håndtere de ting i vores hverdag, som er svært at håndtere. Så øh, så der er altså nogle, øh, der er nogle ting, der falder på plads for dig i maj måned. Der er den, den her aha-oplevelse, den fede aha-oplevelse, kommer du i den grad til. Så det kan godt være, at det starter lidt træt, men ved, at det kommer til at slutte som et brag af en, af en fest øh, for, øh, for vandmanden. Der er øh, også enormt meget fokus omkring øh, venskaber, omkring øh, de her relation, danse i det hele taget. Og jeg får også et billede af. Øh, øh, af, af network, altså øh, øh, der, der er der noget med nogle kontrakter, der der, øh, der er noget med, med, øh, med noget, noget samarbejde imellem partnere og øh, og så har du altså også i dit bundkort fået øh, Stavnes S og stavenes S kommer altså lidt som et et chok for dig. Altså, øh, det havde du ikke set komme i en positiv forstand. Som sagt, S'er er nye begyndelser. Så det er altså, øh, øh, det, du bliver altså overrasket med, med, med noget helt nyt, øh, der kommer ind fra, fra højre. Øh, og det kan være, at du bliver headhunted øh, til en, en ny stilling. Og, øh, og det havde du ikke lige set, øh, set komme. Det kan, det kan være en øh, hvad hedder det en en kæreste, øh, relation øh, som kommer ind og, og, og tilbyder sit øh, sit hjerte øh, men det korte af det lange så fornemmer jeg i hvert fald at du får sådan en chokreaktion, men i en positiv grad for du har virkelig ikke set det her komme så nye begyndelser nye muligheder for øh, for vandmanden øh, jeg har selvfølgelig også trukket nogle englekort til dig. Det du har fået, det er kortet. Tiden er inde. Tiden er inde til at, at den her udvikling skal skal skal, altså skal træde i kraft, skal gå i gang. At den her blomst, vi har blomsten her, at du skal spire som en blomst og tingene kommer altså til at gå rigtig stærkt for Vandmanden her i i maj måned. Så har du fået firekløveren, bliv ved med at søge, bliv ved med at lede efter, efter den her ro inde i dig. Og der er altså, selvom energierne er lidt tunge lige nu, så ved at der er klar opklaring på vej. Og at, at, at tingene kommer altså til at, at lysne op i i løbet af måneden. Så de her tunge energier, som du har hængt dig fast i øh, de sidste par måneder, de begynder altså at, øh, at klare op. Øh, du har fået kortet Døm ikke dig selv eller andre. Så, så husk at overøse dig selv med overflod og kærlighed. Husk at være værnendt som over for andre, men lige så meget over for dig selv. Det var hvad jeg havde til dig i denne omgang, kære vandmand. Jeg ønsker, at du får en helt igennem fantastisk maj måned. Tak fordi, at du fulgte med. Tak fordi, du deler, liker og kommenterer mine opslag. Det gør mig så glad. Bliv endelig ved med det. Endelig tryk på øh, abonner ned i, øh, i hjørnet, så får du nemlig øh, nyhedsfeed hver eneste gang, jeg uploader en ny video. Og ellers så ses vi næste måned til en ny læsning. Kan du have det godt? Hej hej!